Det er bedre end juleaften her, Frank. Merler, er det god mad? Ja! Det er skidegod mad, Mike. Det er skidegod mad med flæskesteg. Hvad kan du så over? Nej, det var Niklas, de stod der salat. Ja, Mike. Gaffel og ske, den er lavet af giraffer, Mike. Det er skidegodt, to til. Hallo, man kan ikke derude med ske. Han skal her fra stedet, så Men det er jo tanken, det er jo lidt det samme, ikke? hallo, morgenmiddag. Prøv at se, hvad jeg har lavet til dig. Nej. Hvad har du lavet, Mikkel? Mikkel, hvad har du lavet? Har du lavet en ølskjuler? Nej, det er da godt nok pænt. Mogensen drikker øl. Nej, tak Mikkel. Den er fandme fin. Hvor er det ølsmætter? Ja, her. Yeah. Mikkel! Nej, det er jo ikke fedt over for fucking her. Hvad skal der ske? Du er ikke fucking tævdansk. Det er sgu da... Er det ikke bræk, det der? Mikkel, hvad laver du? Hvorfor tør du op? Hold nu da, det gør. Jeg skal lave ludervæsen.